her det er videohjælp til skema på Studie Plus og de muligheder, man har som elev. Det er sådan, at når man trykker på fanen skema herude, så vil man have adgang til sit skema. Så man kan se på sit skema, så er der nogle brikker her, som er blå eller grønne, og det betyder, at der er nogle lektieaktiviteter på dem. Så jeg kan trykke på de her 3 prikker her, og så kan jeg få vist den her note her, og så kan jeg se de lektier, jeg har for her. Den kan både være grøn og blå, lektiebrikken, og hvis der ikke er nogen ting her på den, så kan man, så er det fordi der ikke er lektier på brikken. Hvis man holder space nede, så kan den skifte mellem 2 visninger, hvor den viser ens fravær og ens skema her. Det kan man også gøre ved at sige skift lag her. Så, og jeg kan selvfølgelig navigere mellem forskellige uger heroppe for oven. Kan I se mine forskellige skemabrikker. Hvis jeg står på dagens skema, nu er den her optagelse lavet lidt før, så der er ikke nogen skemabrik på den her dag, men så kan jeg sygemelde mig. Og hvis jeg trykker på sygemelding, jamen så bliver jeg automatisk sygemeldt for dagen her. Og hvis jeg trykker på den her sygemelding her, så kan jeg jeg kan selvfølgelig også raskmelde mig igen. Så når jeg er blevet rask igen, jamen så bliver jeg så raskmeldt. Kan I se, i det her tilfælde her, der er det den 7. her, når jeg trykker på sygemelding, jamen så kommer fraværet ind på dagen efter. Nu raskmelder jeg mig lige her igen. Sådan her. Under skemaet har jeg også mulighed for at søge forskellige ting frem. Her kan jeg søge en underviser frem. Så kan jeg se en underviserskema. Eller jeg kan søge et lokale frem. Og så kan jeg se et lokale skema. Så man har altså mulighed for at bruge skemaet både til ens egen ting, eller man skal finde en lærer, eller man skal se om der er et lokale, der er ledigt. Så kan man altså fremsøge det via skemaet også. Så generelt set, så kan man sige, at når vi er inde på vores skema her, jamen så har jeg mulighed for at se skemaet, og jeg kan ved de her prikker her tage nogle forskellige valg. Jeg kan for eksempel også se noget fraværsstatistik, hvis man er interesseret i det.